hedder Linda Thorsag, og jeg er leder af Frihedscenteret i Roskilde. Jeg kender mange af jer, dem af jer, som ikke kender Frihedscenteret, der vil først lige sige to om, hvad er Frihedscenteret, hvad er det, vi laver. Vi arbejder med forening, service og med at fremme det frivillige sociale arbejde i sådan en helt bred forstand. Det kan blandt andet være sådan helt lavpraktisk, at vi tilbyder, at foreningerne i Roskilde Kommune kan komme og bruge lokaler og lave deres foreningsaktiviteter hos os. Så er det også, at vi tilbyder kurser til de frivillige, så de kan blive endnu bedre til det, de gør, og få hjælp og støtte til det. Og så arbejder vi ellers med sådan en helt vifte af forskellige ting, som støtter op omkring det arbejde, som sker i de frivillige sociale foreninger. Så hvordan skal jeg tale højere? Ja, tak. Ja, jeg prøver at holde det deroppe, eftersom jeg kan smule på det. Og det er det, vi primært gør i hverdagen, altså arbejde med og fremme det frivillige sociale arbejde. Men derudover så har vi også fokus på, at vi tror, der kan komme noget godt ud af, at vi involverer os med andre samarbejdspartnere og gør opmærksom på de frivillige foreninger og det arbejde, de laver i forhold til andre samarbejdspartnere. Og derfor har vi hele tiden blik for, at der kan være samarbejde med kommune, med erhvervsliv, med uddannelsesinstitutioner og med, som Silla Business Connection, med tværgående erhvervsfora også. Fordi vi tror på, at man sammen kan lave en endnu bedre frivillig social indsats og lave noget endnu bedre arbejde for de grupper, der har brug for det. Og så er det også vores udgangspunkt, at i det her samarbejde, at der kan vi få noget, der kan, altså, at vi gensidigt kan få noget gavn og noget fordel ud af det. Og det er egentlig vores basis for at gå ind i sådan nogle arrangementer som det her, at vi tror, der kan komme noget godt ud af, at vi begynder at samarbejde på tværs og gøre opmærksom på hinandens arbejde og lære hinanden bedre at kende. Det hovedbudskab, som jeg gerne vil give til jer, og som jeg håber, I vil tage med ud og udbrede blandt andet til virksomhed og erhvervsliv, det er det her med, at det at yde en social indsats, at det for det første er nemt, det behøves ikke at være noget stort og noget omfattende og ressourcekrævende, og så at det er noget, som kommer alle parter til gensidig fordel, alle får noget ud. Et eksempel på, hvordan man for eksempel som virksomhed kan få noget ud af at støtte op omkring foreningslivet, det var det initiativ, som vi tog initiativ til sidste år i forbindelse med og op til den store nationale frivillighedsdag, den sidste fredag i september. I ugen op til, der kørte vi her i Roskilde, det vi kaldte Vindue for en forening, som var, at vi inviterede de lokale erhvervsdrivende, primært butikker, til at stille et vindue til rådighed for en forening i den uge op til. Og man kan sige, at det var noget, som ikke kostede butikken noget. Det kunne køres ind og være sådan en del af deres almindelige vinduesudstilling. Og derudover så kunne der komme sådan et samarbejde i stand, som både gav butikken og den erhvervsdrivende en mulighed for at sige, at vi bakker op omkring en god sag. Og så gav det også mulighed for foreningen, og det var det, der var tanken, for foreningen til at blive mere synlig omkring det arbejde, som de laver. Og der blev lavet en masse kreative konstellationer og samarbejder. Nogle af dem var rigtig gode til at tænke, som ligesom, har vi en fælles historie, eller har vi en fælles idé, som vi kan tænke sammen. Vi kan komme med masser af eksempler. Det kunne for eksempel være Diabetesforeningen, der gik sammen med Profiloptik omkring det her med, der er noget med diabetes og dårlig syn, og så gik de sammen ligesom om at fortælle den her fælles historie. Og ellers var der mange kreative guder, I vil også høre noget senere, omkring hvad man ligesom kunne gøre i at lave en skabe en fælles synlighed, og hvor begge parter kunne få noget ud af det. Og det er også, Vindue for en forening var også et eksempel på, at man ikke behøver at være nogen stor virksomhed, såsom IBM, for ligesom at tage et socialt ansvar. Man kan gøre det også, selvom man er en enkeltmandsvirksomhed. Fordi det bare i det her tilfælde kræver, at man stiller sit vindue og sin butik til rådighed for en forening. Og det var også et eksempel på, at alle parter fik glæde af samarbejdet, og at det var noget, der ligesom var afgrænset i tid, og derfor også overskueligt. I kan også spørge Natteravnen senere, og de var også med, og jeg tror, at de havde gode erfaringer med. Det, der er vores tanke, det er, at programmet sådan her i FNR og i aften, at det kan inspirere til, hvordan man kan sådan tænke alternativt i forhold til at sætte sine ressourcer i spil,
hvad enten man egentlig er forening eller virksomhed eller enkeltperson. Jeg ved også, der har været mange studerende her i dag, og det kan også være, at nogle af dem er blevet inspireret i forhold til, hvor de eventuelt kunne lægge en frivillig indsats. Igen, det behøver sikkert være noget omfattende eller noget, der er lang tid. Jeg ved, at eksempelvis børns voksenvenner har nogle fyre, som de trækker ind i gang imellem til nogle arrangementer, hvor de fungerer lidt som lejeåbner eller sådan noget. Så det behøver ikke være noget, hvor man sådan forpligter sig lang tid og over en lang periode, og det er noget, der tager meget tid. Vores indgang til frivillig center, det er, at vi har kendskab til foreningslivet, det frivillige sociale foreningsliv bredt, og kan derfor være en indgang til samarbejdet med foreningen. Men derudover så arbejder vi netop også på sådan efterhånden at få et kendskab til de andre samarbejdspartnere, til de forskellige afdelinger i forvaltningerne, til erhvervslivet, uddannelsesinstitutioner og netop til nogle af de fora, som går på tværs i erhvervslivet. Fordi at vi ligesom ser, der er nogle udnyttede potentialer for et samarbejde. Vi står altid til rådighed med vejledning, og hvis vi ikke selv kan hjælpe, så kan vi så netop henvise til nogle af dem, der kan, i forhold til idéer til, hvordan man kan få det her at forstå. Og ellers er jo pointen ligesom, at det her med samarbejde er noget, som kan komme alle parter til gensidig gavn og glæde, og at det kan give mening for dem, der involverer sig i det. Og det er noget af det, som vi skal høre nogle eksempler på, og få en bud på her i aften, og så håber jeg, at I også kan bruge lejligheden til at tale med hinanden, fordi der netop er masser af folk til stede, som har erfaring med det her, og kan inspirere videre. Og ellers håber jeg bare, at I vil nyde eftermiddagen og nyde aftenen, og nyde at være i selskab med så mange inspirerende og orienterede mennesker. Tak for det. Ja, tak til Linda. Den næste oplægsholder, det er som sagt Preben fra IBM. Og grunden til, at vi inviterede Preben til at komme og fortælle lidt, Preben har tidligere, skal jeg sige, været vicedirektør og arbejder i dag på at lave en strategi for samarbejdet med foreninger. Og man hører mange virksomheder, større virksomheder, der står og laver strategi for det her med socialt ansvar helt bredt. Men jeg har lige før hørt en virksomhed, der simpelthen laver en specifik strategi for at samarbejde med foreninger. Så det synes jeg simpelthen var så interessant, at det var vi nødt til at have her og høre lidt nærmere om i dag. Hvordan kan det dog være, og hvorfor synes I, det er interessant, jeg er i DM. Så velkommen til Preben. Ja, tak skal du have. Det er jo godt vejr. Det positive det er, at de siger, at det holder hen over pinsen. Det er lidt bedrøveligt, at I er nødt til at sidde indendørs og lytte for os. Som sagt kommer jeg fra IBM. Det vil sige, at jeg gik på pension i 2010 efter 40 år hos IBM. Og så jeg har været med i en del af udviklingen. Og så sidste sommer så blev jeg ringet op af vores direktør, som er en af mine gamle kollegaer, og en anden person, som har med de her ting, som vi kalder corporate social responsibility at gøre. Og det var et spørgsmål om jeg kunne tænke mig at hjælpe dem med at lave en strategi for, hvordan får vi de unge mennesker i vores organisation engageret på frivillig basis, uden tvang, til at yde noget frivillig indsats. Og jeg sagde først nej, fordi nu var jeg jo holdt op med arbejde, og så skulle jeg da ikke komme på IBM sådan flere gange om måneden og sådan noget. Men så tænkte jeg lige lidt over det, og så synes jeg, at det kunne da være meget sjovt. Jeg skal dertil også sige, at en del af min IBM-tid har jeg tilbragt i USA. Så derfor har jeg jo fået den amerikanske model ind under huden i relation til, hvordan frivillige arbejder er integreret i samfundet, uanset om man som enkeltborger eller som virksomhed. Og det spiller selvfølgelig også af på den måde, som IBM griber det her an på, og den måde, som IBM Danmark har valgt at gribe det an på. Så det er sådan lige lidt om min egen baggrund. Nu skal vi have teknikken til at virke, og jeg ved ikke, om jeg kan tørre røre ved den der. Fordi den har en anden farve, end jeg er vant til. Så det er det, at jeg har forestillet mig, at vi lige skulle prøve at gå igennem. Vi har 20 minutter, så det er sådan lidt knap med tid, men jeg skal prøve at gøre mit bedste og holde mig til de ting, som jeg føler er de vigtige. Men hvis det er ordstyren tillærer det, så kan vi jo også tage en dialog omkring det eventuelt, når vi har det der netværkssession senere hen. Men jeg vil gerne fortælle lidt om, hvorfor jeg mener, at der er behov for noget samfundsansvar i form af frivilligt arbejde. Så vil jeg gerne komme ind på det samfundsansvar, som vi tager, og hvorfor vi tager det. Og så give nogle eksempler på vores univers. Og der har jeg taget nogle
interne projekter, som er opstået fra det enkelte individ, som så har haft nogle interesser eller haft nogle gode tanker, og så er de gået til ledelsen med det, og så har man gjort det synlige i virksomheden. Og så er der nogle eksempler på, hvor den enkelte medarbejder har lavet nogle ting. Nogle gange får virksomheden det at vide, andre gange gør man ikke. Og der findes langt mere, end vi overhovedet havde forestillet os. Og der har jeg taget 2-3 af de eksempler frem for at dele dem med jer, som jeg synes kunne være spændende i sådan et sammenhæng. Og endelig til sidst, så har vi en rammemodel, som jeg vil prøve at vise jer, hvordan og hvorledes håndterer vi det her i en virksomhed som IBM, der er bredt favnende. Det, der er min hovedmålsætning, da jeg gik i gang, det var, jeg vil gerne sikre, og så var jeg lidt provokerende, og så sagde de der unge mennesker på 35-45, der er så egoistiske, at de har nok i sig selv, at de skal finde en glæde ved at lave frivilligt arbejde. Og punkt nummer 2 sagde jeg, da jeg havde lyttet lidt til, hvad man gjorde inden for frivillig arbejde, blandt andet frivilligrådet, og jeg var ude at besøge nogle frivillige center, blandt andet Gentofte, som er repræsenteret her, så blev jeg en lille smule ked af, at der ikke var et større engagement med erhvervslivet. Både set i relation fra frivilligrådets side af, men også fra erhvervslivet. Så mit anden målsætning, det var, at jeg ville prøve at skabe det der sammenhæng imellem den frivillige verden og erhvervslivet. Og de to ting kan sagtens gå hånd i hånd. Og så endelig til sidst, så hvis der er nogen, der bider på det her, så er mit ønske, at man så også kan give dem et stykke værktøj, hvordan de kan håndtere det her i deres virksomhed, eller i et frivilligcenter, i et samarbejde, måske baseret på tanker og idéer omkring den model, som jeg vil vise jer. Så det var sådan lidt om min agenda. Hvorfor så hvorfor samfundsansvar, og hvordan passer det ind med frivilligt arbejde? Jeg er ikke helt klar over, kan man se de der plancher, også på de bagerste rækker? Så behøver jeg ikke stå og læse dem op, jo i hvert fald. Men det der, hvor jeg personligt ser tingene udvikle sig, det er jo den der tidsånden skifter sig. Da jeg startede hos IBM i 1970, jamen der var man jo som individ og borger vant til, at alt kom til os. Det kom til os udefra, og vi skulle som jeg set ikke tage hensyn til så mange forskellige ting i forhold til for eksempel, hvad man måtte i USA, hvor man skulle sikre sig både på den ene og på den anden måde, men samtidig var man også meget mere villig til at hjælpe hinanden. Den tidsånd og den ændring, der er sket i samfundet i øjeblikket, går jo også i retning af, at der bliver flere og flere ting, som vi selv som borgere, vi selv som individ, måske også som medarbejdere, selv skal tage os af. Og det gør efter min mening, at parallelt med den teknologiske udvikling, jamen så har vi altså her en naturlig måde, hvor samfundsmæssige mål, henholdsvis forretningsmæssige mål, hører sammen. Lad mig prøve at uddybe det lidt mere. Og det gør jeg ved den her model. Det er ikke en model, der eksisterer. Der står også ønskemodel. Det er meget vigtigt. Fordi ellers så kan jeg få på hattepulen fra flere af dem, jeg nu har nævnt. Jeg har bare taget nogle ting. Men min tanke er, at der findes jo Dansk Industri. Nu er vi så heldige, jeg ved ikke om det er heldigt, men vores administrerende direktør, eller IBM's administrerende direktør, er jo lige blevet formand for Dansk Industri. Så er der Frivilligrådet, som har et tæt samarbejde med frivilligcentrene. Og så er der jo en række organisationer og foreninger. Dem i min lille verden, så deler jeg dem op i 3. Der er de organisationer, som kan støtte. I det her tilfælde har jeg brugt Røde Kors. De kan støtte. Der er organisationer, som har behov for hjælp. Og det er for eksempel Børnecancerfonden. Og så er der organisationer, der også kan støtte. Det er sådan noget som foreninger, eller Rotary, eller Lions, eller hvad det nu måtte være. Men nogle af dem, der støtter, har også behov for hjælp. For eksempel Røde Kors har behov for hjælp. Så udover de støtter, har de også behov for hjælp. Hvis vi kigger på Børnecancerfonden, jamen den har mest behov for hjælp. Så der er altså støtte, og der er behov, og så er der en, der både kan støtte, men også har behovet. Hvorfor kan man ikke sørge for, at lokalafdelinger ude omkring i geografien går sammen i både på virksomhedsmåde og organisationsmåde, orkestreret ved hjælp af frivilligcentrene, og så laver en samarbejdsmodel? For på den måde, efter min opfattelse og mine erfaringer i,
i erhvervslivet i de 40 år, jamen, så får man mulighed for at få en model, hvor man ikke alene har noget know-how. Jeg siger, det er ikke nok med know-how. Det drejer sig om at få know-how in action, altså få det ud og arbejde. Man kan altid lave sådan nogle fine plancher som det her. Den her er jo stadigvæk kun en fin planche. Ikke? Nu er det op til min udfordring. Hvordan får jeg den ud at arbejde? Ikke? Og det er derfor, jeg er her i dag, så jeg er glad for, at jeg blev inviteret. Så er det frivillig fredag, som der også blev nævnt. Jeg blev fascineret af jeres initiativ Roskilde med hensyn til et vindue for en forening. Men frivillig fredag er jo tænkt af Socialministeriet og Frivilligrådet til et vindue til hele befolkningen omkring frivilligt arbejde. Da jeg hørte om det her sommeren sidste år, som var frivilligt, jeg havde intet hørt på noget som helst tidspunkt i de første 175 dage af året. Og når jeg snakker med min omgangskreds og mine venner, naboer og kollegaer eller netværk, der var ikke en eneste, der vidste, at der var noget, der hed frivilligt, og der hed frivillig fredag. Det var for mig nok til at sige, du har ret, du må altså bruge lidt af din tid frivilligt på at gøre det her. Så jeg meldte mig under fanen som frivillig medarbejder hos IBM. Så jeg er frivillig. Også fordi jeg føler, det er så vigtigt, at man får et netværk. Fordi det, de laver oppe i Brønderslev, ikke? Det kan være til glæde for os. Det, I har lavet i Roskilde, det kan det være til glæde for Gentofte osv. Så hvorfor får vi ikke det der know-how spredt ud, og så gør vi det, vi er bedst til i det område inden for den samarbejdsmodel, som man er i stand til at skabe? Okay, der kigger jeg tilbage, så det, der dumper det her. Vores samfundsansvar, det har jo været lige så længe, som firmaet har eksisteret. Og vi havde 100 års jubilæum som firma sidste år i juni måned, og der gjorde man noget ekstra ud af det på det tidspunkt, så der var virkelig hype omkring det. Og det var uafhængigt af, hvad man gjorde i EU og i andre lande. Og jeg havde selv fornøjelsen at være derovre og, på selve jubilæumsdagen, og bare for at give en fornemmelse af betydning af sådan noget derovre, jamen så var der på et 3-timers program, hvor alle de fine herrer var der, både dem fra bestyrelsen og jeg ved ikke hvad, og så lille mig fra Danmark. Men frivillig arbejde havde 45 minutter af en agenda på 3 timer. Derovre, der sker det både som frivilligt initiativ, men der sker også et venligt push fra firmaet. Sådan det kan vi ikke gøre, og ønsker ikke at gøre det i Danmark. Og det skal heller ikke, så er det ikke en frivillig model. For at opnå succes på lang sigt, så kræver det en langsigtet strategi og opfølgning. For ellers så kommer det ikke til at lykkes. Bare tag for eksempel Farum-FC Nordsjælland i går. Ikke? For 10 år siden startede de den der fodboldmodel. Ikke? Og de efterlignede Barcelona, Hjulmand og Wikhorst, de var ligeglade med, om de lige klarede den i røven og blev op i Superligaen og lignende. Som Odense aner, så dengang de fyrede Lars Olsen, så sagde jeg, skynd, jeg skrev kontrakt med ham der, Kasper Hjulmand, altså med dem, jeg nu kendte. Ikke? Men det var det lange, seje træk, de troede på deres idé, og det samme er her. Så derfor har vi altså lavet nogle ting. Vi har for eksempel en gang om året, så skal alle vores medarbejdere, uanset om det er studentermedarbejdere eller om det er direktører, så skal de skrive under på, jeg vil leve op til god forretningsmæssig etik. Og det var tidligere en bog, og nu er det selvfølgelig sådan noget selvstudie på nettet, og man bliver endda bedt om at stille nogle spørgsmål. Men det er bare ren og almindelig emagad. Der er slet ikke noget mystisk i det. Det er bare ren og almindelig god opførsel. Der er nogle bestemte regler hele verden over med hensyn til, når man har, government, ja, undskyld. Når man har politikere, altså når man arbejder med politikere, der er noget, man må, og der er noget, man ikke må, osv. Og det skal virkelig gå galt. Eller kan gå galt, hvis man ikke overholder de ting. Så den gruppe, der arbejder med regeringen og Folketinget og med kommunerne osv., de skriver under på en særskilt. Så laver vi i alle vores lande, der laver vi en årlig rapport med hensyn til, hvad har vi gjort med vores sociale ansvar og vores frivillige ansvar, og hvordan hænger det sammen med den samfundsmæssige udvikling i det pågældende område. Og så endelig til sidst, for ligesom at kunne få det der til at hænge sammen, har vi den der globale rapporteringsinitiativ, som jeg vil vise jer, hvor vi er i stand til at binde hele verden sammen. Man kan sige, at det er sådan en lille Facebook, eller hvad det nu er, inden for en kreds, som består af IBM'ere og pensionerede IBM'ere. Et eksempel på, at forretningsmæssige mål ikke nødvendigvis strider med de samfundsmæssige mål, og du må stanse mig, når jeg nu for langt ud.
Det er IBM's egen indkøbsafdeling. Vi køber ind for 35 milliarder dollar om året. Det er lidt under en tredjedel af vores omsætning. Det er indkøb af tjenesteydelser og produkter og kabler og alt muligt. 35 millioner i mere end 90 lande. Forestil jer, hvilken udfordring det er at sikre os, at det vi gør der, det er etisk. At vi ikke har ligesom pensionsfirmaerne i Danmark investerer de forkerte steder i Afrika. At vi ikke får børnearbejde på 5 år til at stå og lave en ThinkPad, eller hvad det nu er, osv. osv. Alle disse ting er indarbejdet i nogle processer, så man sikrer sig, at der er etik, og vi kan være, skal vi sige, trygge over for vores omverden. Det er vores kunder, også vores medarbejdere, men det er også det samfund, man er i med hensyn til at være grøn og med hensyn til CO2 osv. Det bruger vi 2 milliarder dollar på at få til at virke på en sådan måde, at vi lever op til de her krav. Men det positive ved det her, og det var slet ikke det, der var tiltænkt, det er, at andre virksomheder over hele verden har følt, at det var der interessant. Det har vi ikke selv ressourcer og kræfter nok til at gøre. Bare alene det, hvis man handler med 5 lande, så kan det være udfordrende, i særdeleshed, hvis det er forskellige verdensdel. Så de har bedt IBM's indkøbsafdeling om at lave deres indkøb. Så vi kan købe ind til grøntsager. Nu tror jeg ikke lige, at vi er på gardneraktionerne. Men vi køber ind med ting, der slet ikke har med os at gøre. Fordi for vores indkøber, de har en speciale i processen. De har en speciale i at håndhæve etikken. Og en speciale i at sikre leverancer osv. osv., osv. Og så er det næsten ligegyldigt, hvad det er for nogle produkter. Så putter vi nogle chips ind i containerne og dit og dat osv. Og bruger teknologien. Så på den måde har vi været i stand til at tage et forretningsmål. Men samtidig så viste det sig også, altså det her også en samfundsmæssig værdi, som gik ud over, hvad vi egentlig forestillede os. Jeg håber, det beskriver lidt om, at de to ting kan godt hænge sammen. Nu kommer jeg ind på nogle af projekterne, du siger til dem. Så vil jeg gå meget hurtigt hen over dem her. Jeg skal nok sørge for, at I får præsentationen bagefter, så kan I placere den et hjemmeside, eller hvad det nu er. Men vi gør meget med hensyn til piger. Ikke, fordi der har været en del, hvor der har været manglende tilgang til piger inden for vores branche, inden for IT og inden for teknologi. Så det var nogle piger hos os, der fik den idé, og så gik de op, og så dannede de sig så et netværk, og er nu meget aktiv eksternt også på folkeskoleniveau. Vi gør også meget, ja, da de beskrev vores direktør i forbindelse med det der, der spørger de jo meget ud på, at han gik jo forrest i bøsseparaden for 2 år siden, ikke? Men vi er en virksomhed, ja nu skal vi jo af med nogle af dem, siger de, men med 3500, ikke? Og vi har jo alle nationaliteter, vi har alle hudfarver, vi har alle religioner, og vi har alle seksualformer. Ikke? Men de er jo alle sammen mennesker, og de er alle sammen dygtige medarbejdere. Vi gør også meget med hensyn til multikulturelle, både kvinder, men også med, vi har en computer, og det er en af de få steder, hvor vi giver noget væk. Giver en computer, som er i stand til at lære tosprogs børn bedre dansk ved hjælp af billeder og ved hjælp af lyd og ved hjælp af tekst. Og der har vi doneret på Grønland, og så det seneste, det var Fredericia, og lige før det var det Odense Kommune. Så det var et par eksempler. Det er alle sammen eksempler, som er startet af den enkelte medarbejder, men som så er bragt op i systemet. Det er ikke systemet, der har bragt det ned. Det der ligesom er lidt vigtigt for mig. Så har jeg 3 eksempler her, hvor... Lad mig tage den første og den, der hedder afdeling Jytte. Jeg har sat i gåseøjne, således at det ikke blev forvekslet med den rigtige person. Hun kom, og det var dengang, jeg var aktiv. Så kom hun til mig og sagde, at hun har 2 piger i kompensationsalderen. Og de var jo på nettet og alt det der. Og der var så sket det der med den unge fyr, som de var begyndt at få en meget kærligt forhold til ved hjælp af tasterne, begyndte jo, og kan du ikke lige vise mig noget med campen, hvor du måske løfter lidt op i blusen og sådan nogle ting. Og så viste det sig så, at det var jo så en gammel gris. Ikke? Hvad gør man så, sagde hun. Ja, men hun er selv ansvarlig for noget af vores webforretning. Så sagde hun, der findes noget, der hedder internetetik for børn. Prøv at kigge på den. Det gjorde hun så. Så sagde jeg, prøv at tage din børn igennem den, og så lad os se på, hvordan bliver resultatet af det. Og det kom så tilbage til, det var meget, meget positivt.
Så sagde jeg til hende, ved du hvad, ikke? De går i to forskellige klasser. Jeg er sikker på, at alle børnene og børnenes forældre i de to klasser har de samme udfordringer, uanset om det er drengebørn eller om det er pigebørn. Så hvorfor dog ikke tilbyde at gå ud og gøre det i klassen? Jeg tilskyndede hende lidt til det, men det var fordi, at det var noget, der rørte hende, og det var hendes kernekompetence som medarbejder. Og det endte jo så selvfølgelig med, at på den pågældende skole blev der talt om det nede på lærerværelse, og hun må så tage alle klassetrinene. Ja, og det gjorde hun så i arbejdstiden, ikke? For det skal jo være, mens skolelærerne arbejder. Ikke? Er det så frivilligt arbejde, når man får lov til at gøre det i arbejdstiden? Det er der nogen, der siger, det er det jo ikke, for så er det firmaet, der har betalt. Nu ved jeg ikke lige med alle de virksomheder, som er, men nu ved jeg fra vores egen, men også de virksomheder, som jeg har mødt som IBM'er, som jeg har haft et forretningsforhold til. Jamen de fleste, der er jo ikke nogen, der laver det stykke arbejde, selvom man holder et møde på en skole klokken 1 om formiddag eller eftermiddagen fra 1 til 2. Det stykke arbejde, der skulle laves i den time, det blev altså lavet klokken 9 om aftenen derhjemme. Den, som jeg kalder afdeling, det er således, at en afdeling i IBM på en 30 mennesker, der er der en af de unge fyre, der har haft en børnecancer, den der her Ewing-syndromen, en meget ubehagelig børnecancer, der rammer drengebørn mest fra 25 til 35 år. Og han er helbredt. Han fik den idé, hvad med at lave noget for børnecancerramte familier. Og så inviterede de, via Børnecancerforeningen, så inviterede de børnecancerfamilier, eller børnecancerramte familier, ind til, hvad de kaldte, en sexkamp. Forskellige øvelser, sjove øvelser. Og de fik lov til at bruge vores kantine. Kantinemedarbejderne, de tilbød at arbejde frivilligt. Og så kom de så ind, og der var en 70 mennesker, samlet, det var familierne. De havde både de raske børn med, dem der havde været syge, dem der stadigvæk var syge. Og så havde de altså så den udfordring, at de skulle igennem det der. Og der kommer et, som jeg synes er et meget, meget vigtigt punkt, og det skal jeg have lov til at have med. Det er, at de 25 unge mennesker fra IBM, som var med til at organisere det her, det var alle sammen i den der gruppe der på en 35-40 år, de startede med at se de der børn, og deres udtryksløse ansigt, ikke? Og den, ja, altså den forfærdelighed, som det jo er. Ikke? Og så undervejs i forbindelse med de der sexkamp, hvor der var podiepladser, og der var præmier for hver, og der var jo ikke en, der ikke gik med noget. Og så se under de 3 timer udviklingen af de børn, hvordan det ændrede sig til, at de strålede ud, og de kunne ikke få armene ned, de var sejre og stolte lige det, uanset om de var nummer 1 på podiet, eller om de var nummer 3. Det ændrer så nogle unge mennesker på 35-45 år, der er lidt selvegoistiske. Og det rørte dem. Så det viste sig også, at en del af forældrene, de var ansat hos IBM-kunder. Og de sagde, gud, kan IBM også gøre sådan noget? Og det viser også, at det var et meget bedre form for teamwork for den afdeling, end et normalt teamwork, hvor de udskyder kaniner, eller om de er fælles om et fagligt problem, fordi så kommer de der interne kompetencestridigheder, de kommer op. Men her var det rent neutralt. Så på den måde, så fik man altså en win-win-win alle steder. Og nu må jeg ikke sige mere. Men det er således, at vi har i vores system, at når folk har gjort et frivilligt stykke arbejde, så kan de, hvis de rapporterer det ind i vores system, så kan de søge om at få et gavebrev. Og det er, hvis du er enkeltperson, så skal man gøre imellem 40-80 timer, og så kan gavebrevet være i størrelsesorden 500-3.000, og hvis du er en gruppe, så kan I se, at så kan det være fra 500-3.000 også. Den pågældende afdeling, de var over 25, så de gjorde sig berettiget til et gavebrev på $3.000, sådan i runde tal hos os, så blev det så 15.000 kroner. Så kunne de bagefter, så kunne de gå ud til Børnecancerfonden, og så der var så 3 gutter der fra afdelingen, inklusive den børnecancer, dem der havde haft børnecancer, og så gik de ud til direktøren for Børnecancerfonden, sagde, ud over den der eftermiddag, så har vi på vegne af IBM, skal vi sige, den glæde at overrække et gavebrev til jer, som I kan bruge inden for de områder. Selvfølgelig ikke til firmafest eller lignende, men altså bruge ind til nogle områder. Jeg tør ikke mere, men jeg havde en planche mere, men...